Okay, jeg vil lige hurtigt give et eksempel på, hvordan du kunne regne hastigheden af en lydbølge ud. Og der står her, at en tone har bølgelængden 1,3 meter og frekvensen 256 Hz. Og det betyder bare, at en bølge har bølgelængden 1,3 meter og en frekvens på 256, det vil sige, at hver sekund går der 256 svingninger forbi et bestemt sted per sekund. For at regne det ud, så bruger vi bølgeformlen derovre, som hedder hastigheden gange frekvens gange bølgelængden, og vi indsætter bare tallet ind, så den hedder hastighed lige med frekvens, som er 256, og det ganger vi så med 1,3, og det giver så 300